Hallo, hvad laver du? Hallo? Hvad ligger der på min puder for dig? Ej, jeg har sagt, at jeg skal lade være med at ligge på min puder. Du kommer her hver dag og ligger på dem. Hvad er det for noget, det her, eller? Det må du sgu undskylde med. Det Nej, men det er ikke noget med undskyld at gøre. Du hver dag, så kommer du herind, og så ligger du på min puder. Og ligger og laver... Hvad tror du, det er der? Jeg prøver at købe og sælge. Hvad tror du, det er en sexy klub? Hvad tror du, det er en pornoklub, eller? Det er, jeg har det er en mærkelig situation for mig, forstår du? Tak med du. Nej, men prøv at høre, mig og min kone, vi er fra Irak. Ja. Og vi har ikke adopteret nogen børn. Ja. Alligevel, vi har 5 børn fra Somalia derhjemme. Nej. Men du ved, jeg køber alle de puder, jeg hopper på, altså. Ja, det ved jeg godt, jeg ved godt, du køber, men... Lad mig købe de begge to, så. Og den her. Den her. Ja, selvfølgelig køber. Ja, det er rigtigt nok, du køber det. Ja, du ved, jeg køber mange 1000 kroner om dagen, altså. Hvor meget skal du købe for i dag, siger du? 5.000. 6.000 så. Lad os sige 8. Vi siger 8, jeg har 5 børn derhjemme. 8.000 så, slap af dig. 8.000, fint nok. Så kom, så skal jeg vise dig en ting. Det er mig og min kone, vi lavede den her den anden dag, så du skal lige se den. Det er, du lå at lave den her. Du lå at lave den her, ikke? Det er helt forkert. Vi lavede den her. Så den er rigtig god, den der. Og så kan du kan tage den her, ikke? Hvis du har, måske jeg ved ikke om du har 2 dage, så kan du gøre sådan her.